Kom nu, jeg gider ikke at se på det der. Den var bare god. Hvorfor er det ikke scoret på mig? De er færdige, ja. Se, nu begynder de bare at spille som, jeg ved ikke hvad. Det var faktisk blender. Nu skal du tage med bolden. Ja, nu skal du tage med bolden, hva'? Kom! Nej, ja! Nej! Kom nu, fjern det lort! Det er bare en fantastisk situation. Så der er 2 muligheder til os. Det er bare op og køre. Snak der mig, så snak der jeg også. Okay, nu skal vi lige sådan. Så er det en god aflægning, og... Nej, lad være, lad ham være. I kan ikke få bolden igen, nej! Nej! Yes! Sådan! Så! Den er hurtig! Han er hurtig! Han er meget hurtig! Og nu skyder han! Nej! Lad os se, hvad de gør igen. Jo, forsvar meget bedre. Ja, sig det her. Hvad er det for noget? Og så over, ja, og ind! Kom! Hvordan? Klaus! Så! Hvad fanden var det for noget? Så! Sådan er dårligt. Nej, hvad laver han? Det er aflevering, eller hvad fanden er det? Over i den anden side af fede. Hvorfor kan ikke finde ud af det der? Det kan det ikke. Det skal bare presse sig. Nej, lad være. Det er godt spil det der. Det skal være indkast her, ikke? Nej, jeg når ikke i at sparke. Fuck, det er en rigtig fodboldspiller. Ja, du får ikke lov til det. Ja, det nej. Så er det... Ja, du har chance. Det var meningen, hva'? Over! Ja, det får jeg ikke lov til. Nej, og så tilbage. Der, og så kører vi! Der!